Jeg synes. Jeg synes. Jeg synes, at man må skrive og sige, hvad man vil, men man skal huske at tage hensyn til andre. Jeg synes, jeg er den bedste. Jeg er bedre end alle andre. Jeg synes, sort er lige så god som hvide. Jeg synes, alle skal være glade. Stem på Liberal Alliance.